Så er der tirsdagstræning. Det er Cecilie Andreas, der er i gang med at lave nogle bandeøvelser. Så godt det der. Åh, oh, det er godt det der, Cecilie der. Og det er drengene herovre. De er i gang med nogle bandeøvelser også. Vejrtrækningsøvelser har vi lige fået vidt. Og det er jo ved at blive mørkt jo, så vi har jo vores procedur tændt. Det er dejligt, og vi har support på i dag. 4 styks. Og Churchill også været her. Så det er super dejligt. Det gælder jo om, at vi træner så meget, som vi kan jo. Og hvis man ikke kan komme til Herborg træne, så tage til Aalborg træne, eller tage til Odense og træne, så. Og kom til vores fælles træninger. Vores fælles træninger, der kan vi godt bruge alle, der har rustet, så vi kan komme i gang med at træne lidt. Jo. Fordi at det anden hold, vi skal have bakset nogle nye spillere sammen, nu når der er blevet taget nogen hernedefra. Så det er en masse åbne pladser, så det gælder bare om at komme med, så vi kan komme ud og slås. Hvis jeg fortalte sandhed, jeg prøver at skrige mig hate, bare for ikke at sige det. For vi jo endte, men intet var for en. De sagde det her skulle være så hårdt, men jeg tager det hele med, helt uden at bløde blod. Jeg er for evigt med en folie. Sådan det. Er det godt, Bjarke? Ja. Så ha' det godt, og mit G skal holdes i ro lige en par måneder. Så skal jeg være fit for fight igen. Og når jeg mener par måneder, så er det ingen træning, ingen hardball, ingen pigefnir, eller noget som helst. Så ha' det godt, og husk, at buhård er livsstil.